Mit navn er Dan Larsen, og velkommen til Ånder under uddannelse. I dag er vi på det fine Campus Vejle, hvor vi skal snakke med Mads Clausen. Hej Mads Clausen. Hej. Goddag, jeg hører, jeg bliver med noget ånder. Ja, jeg har oplevet flere gange i elevatoren, og den bare er gået i stå. Ja, og så tabt bollerne, hører jeg også. Og tabt bollerne, ja, tabt bollerne. Mad med. Og mad med, og tabt det hele. Og flere steder, og så har der været de her happenings. Happenings, ja. Kan du prøve at forklare lidt, hvordan det føles det? Man kan bare mærke, at der er en eller anden, der kigger. Kigger på jer? Rører lidt på dig, hvor du kan mærke, at det bliver rørt på ryggen, eller... Meget intime steder. Meget intime steder, simpelthen. Ja, okay. Så det er meget behageligt. Er kun dig, der har haft det problem, eller er der også andre elever her? Jeg har snakket med andre også. Ja, okay. I dag har besøg af klavianten Inger Mathisen. Hej Inger Mathisen. Goddag. Goddag. Du skal hjælpe os med at opdrage det her mysterium. Ja, det har jeg hørt, jeg skal. Det er godt. Jeg kan allerede mærke. Du kan mærke det simpelthen. Jamen lad os kigge på det. Vi er nu kommet ned i kælderen. Jeg kan mærke, at der bliver mere og mere spirituel adfærd. Der er fuld af åndelige aktiviteter. Og det er ligesom sådan noget tungt nede over hovedet. Ej, det er virkelig tæt på nu. Jeg kan virkelig mærke det.